Drenge, nu har I siddet der hele dagen. Gå nu og lav noget. Ej, hallo far. Hvorfor? Ej, please, kan vi ikke bare blive siddet? Nej, nu går I altså udenfor. Den, der kommer sidst ud af en taber. Jeg vandt! Okay, hvem anden rammer først? Man får lov til at slå den anden, men det har man ikke hørt sig. Og kom! Jeg mistede mis som en taber. Synes, kunne du ikke have gjort det bare lidt bedre? Bare lidt? Det magter jeg ikke, okay? Er det snart min tur? Ja, lige om lidt. Okay. Hvad med nu? Jeg sagde lige om lidt, okay? Hvad med nu? Jeg sagde lige om lidt, forstår du det ikke? Jamen, jeg ved det også! Bim! Bam! Bada boom! Er det ikke det? Er du okay? Hvor er du? undskyld, har du set en dreng med hvid trøje og sorte bukser? Lidt ligesom din. Nej.